har runde 1, som er velfærdspolitik, og så runde 2, som er udenrigspolitik, og så runde 3, som er demokrati. Så velfærdspolitik nu. Wow. Meget fedt. Ja, Frida? Ja, jeg vil gerne høre, hvad jeres holdning til den offentlige sektor er. Jeg vil gerne høre, hvad jeres holdning til den offentlige sektor er. Og så liberal først. Vi vil gerne have, at den offentlige sektor skal formindskes rigtig meget. Det vil vi gerne, fordi at vi synes ikke, at vi vil gerne formindske den, sådan så at der kommer flere ud på private virksomheder, som får et rigtigt arbejde, som selv kan tjene deres egne penge. Ja. Okay. Ja, social. Ja, altså, vi synes jo, at vi er rimelig tilfredse med, hvor stor den offentlige sektor er. For vores skyld må den gerne blive større. Altså, vi mener jo, at den offentlige sektor er god, når den er stor. Fordi så kan vi hjælpe mange, som har det svært, og som skal være en del af systemet. Vi synes jo, det er dybt etisk forkert at rent faktisk, at der er nogle folk i samfundet, der ikke kommer til at kunne betale for dagen og vejen, eller ender på et hospital og ikke kan betale for deres regninger. Ja, vi er meget glade for vores offentlige sektor. Vi er glade for skolerne og for hospitalerne, man kan komme ind, og man betaler for det gennem skatten. Vores offentlige sektor sørger for, at vi alle sammen kan føle os trygge i vores utopia. Og det er rigtig vigtigt, at vi alle sammen kan føle os sikre og trygge. Derfor er den offentlige sektor meget vigtig for vigtig. Os. Og den skal i hvert fald forblive lige så stor, hvis ikke den skal blive det større. Ja. Jeg vil så gerne høre jer liberalister, hvad for nogle institutioner skal privatiseres, om det også er retssystemet og sundhedssystemet og sundhedsvæsenet, det offentlige forsvar, hvad er det, I gerne vil privatisere? Privatisering er godt. Privatisering er vækst. Jo mere privatisering, jo bedre. Vi vil gerne starte med skolerne, vi vil gerne starte med hospitalerne. Igen, vi vil gerne gøre det med små skridt, så det ikke bare er alle vores hospitaler, som skal være privat ejet osv. Men jo mere privatisering, jo bedre. Ja. Har I noget til det? Hvad med folk, der ikke har råd til at komme på de her privatiserede hospitaler? Kan I tale lidt højere, så vi kan høre det? Altså, vi ser jo i stor grad... Ja, de folk, hvad med dem, der ikke har råd til at komme på de her privatiserede hospitaler? Og hvis vi ser på USA, så er der sådan noget med folk, der falder op på gaden og ikke får nogen hjælp, fordi folk ved ikke, dem der er omkring, de ved ikke, om de skal ringe til hospitalet, fordi den her person, der falder op, kunne lige så godt være fattig, og så skal den, der ringer, jo betale på hospitalsregningen. Og så ligger folk nærmest, altså, så kan folk jo faktisk ligge og dø på gaden. Det kan faktisk lade sig gøre i USA, uden at der er nogen, der vil komme og hjælpe, fordi de har ikke råd, og de vil ikke betale. Ja, men det er jo så i USA. Det vigtige at pointere, at vi er ikke USA. Nej. Men der er stadig nogen her i Danmark, eller Utopia, som ikke har råd til at kunne komme til de her privatiserede hospitaler. Jeg tænker også, at det kan nemt ødelægge vores velfærdsstat, som vi jo selvfølgelig skal bevare og passe på. Det vil ødelægge noget tryghed i Danmark, hvis at alt skal privatiseres, så er alle ikke længere sikre. Men igen, hvordan er det, vi skal få råd til de her hospitaler og så videre? Ja, hvis vi skal betale mindre i skat, så kommer der flere penge, og så får folk råd til at kunne betale for det. Ja. Det er det, vi rigtig gerne vil have indført. Men i mange liberalistiske samfund, såsom England eller Canada, så sker det også, eller Canada igen, helt. Kan du holde dig til utopia? Undskyld. Og snakke men om det, hvis vi hele tiden skal snakke om utopia, så lærer vi jo ikke noget af de andres fejl. Vi kan jo også lære fra at kigge på, hvad andre gør. Altså, vi bliver jo nødt til at kigge på sådan eksempler andre steder i verden, fordi ellers ved vi jo ikke, hvad der kommer til utopia. Mm. Ja, så vil jeg gerne høre om, hvad jeres holdning til topskatten er. Så om socialistisk fællesskab vil starte. Jamen, altså for vores skyld må den gerne være højere, fordi så har vi råd til ligesom at hjælpe dem, som falder ud af systemet. Og de eksisterer jo, og vi har råd til at sætte noget mere ind på hospitalerne, hvor ventelisterne er uacceptabelt lange. Føler I får mere lighed af at gøre den større? Ja. Eller hvordan det hænger sammen? Hvordan kan du uddybe lidt? Jamen altså, hvis vi tager
vi kan jo se på Robin Hood for eksempel. Hvis vi tager fra de rige og giver lidt til de fattige, det behøver ikke at være alt fra de rige, bare en lille smule, så de fattige har råd til, at de kan komme igennem systemet. Der er vi så Thea. uenige, Ja, og vi vil gerne sænke topskatten. ja, og det er ikke fordi, at vi kan se, at det er en god måde at få penge på. Vi tror bare, det er et dårligt sted at tage penge fra. Fordi at dem, der får betalt topskat, det er også dem, der er med til at give vækst i Danmark og forbedre vores utopier, så jeg kan ikke forstå, hvad I vil have ud af at tage penge derfra, og så ødelægger I vores vækst. Ja, det er ligesom at tage penge fra samfundet, kan man sige. Fra sygehus. Men det gør vi jo allerede generelt med skatten. Altså, vi tager jo allerede penge fra samfundet med skatten. Ja, men skatten, det er jo noget, vi giver til samfundet. Altså, uden skat, så vil hele vores velfærdsstat jo bryde sammen. Så er der ikke nogen hospitaler, så er der ikke nogen skole. Men hvis der Okay, vi er lige nødt til at gå videre til Liberal Front. Kan Ja. I svare? Vi vil jo gerne Ja. have sænket topskatten også. så meget som muligt. Nu snakker du om Robin Hood, jo, som er kriminel, og det vil vi rigtig gerne tage afstand fra. Men han er jo... Nå, nej, Men det er jo som en lovlig Robin Hood. I en Og Robin dårlig Hood var jo en folkehelt. som stjal stadig. Det er jo bare sådan Jamen, en derfor gør quotation. vi det. Det er sådan direkte med. Det er bare et smukt koncept, at vi rent faktisk kan tage sådan lidt fra de rige, og så give det videre til andre, sådan så de også kan blomstre. Men det vil stadig ødelægge vores vækst, fordi det der er meningen, det er, at ved at vi får sænket topskatten, så vil de få mere vækst, og så dem, der ikke har noget, de kan så komme ud på arbejdsmarkedet igen, fordi der vil skabe nye fabrikker, det vil give flere arbejdspladser. Vi vil påstå, at vi vil give mere vækst, fordi at så er der flere, der kan yde mere for samfundet. Okay. Vi går videre til næste spørgsmål. Frida. Det er lidt til det her med traditionalisterne. I siger, at I gerne vil beholde den offentlige sektor, som den er. Hvor vi så får pengene fra, hvis I vil sænke topskatten? Vi sænker også SU'en, så der vil vi få de penge fra, når vi har sænket SU'en, så vil de penge også være med til at støtte det. Og at vi sænker SU, det vil også gavne vores samfund, fordi så vil vi få folk hurtigere igennem. Så vil vi få de unge hurtigere igennem deres uddannelse og hurtigere ud på arbejdsmarkedet, Ja, hvilket også vil give os flere penge. og så få et job, som er med til deres uddannelse. Ja, så de kan få et studierelevant job, så det kommer ikke til at stresse dem, men de kommer til at forbedre deres studie. Som de kan bruge. For eksempel, hvis du godt vil være frisør, så prøv at få et job med en frisør som far, så kan du få noget erfaring derfra også, til at komme i arbejdsmiljøet. Liberal Front, I nikker. Ja, vi er ufattelig Meget enige enige. lige i den. Ja. Det vil sige, det er vi glade for, at I også vil. Socialistisk selskab har I noget til. Så vi synes jo, det er sådan dybt uetisk at rent faktisk sænke SU'en, fordi at så kommer der til at være en stor mængde af stressede unge, og dem, der nu kommer til at ende med at tage de her studielån, hvis det nu ender ikke med at gå godt for dem i livet, så vi faktisk ikke kan betale dem af. De aldrig nogensinde kommer til at komme op og stå igen på egen ben. Undskyld. Det er jo også meget det her med, at hvis vi gør det, så vil det jo være sådan, at de rige har meget mere tid til at studere, mens de fattige ikke har helt så god tid til at studere, for de skal også arbejde ved siden af. Men dem, der er rige, de skal jo også have et studierelevant job ved siden af. Det vil jo også gavne dem. Det ikke har så meget, der har et studierelevant job. Okay, vi er nødt til at stoppe den her. Vi er nødt til at stoppe den her. Vi tager et næste spørgsmål. Katrine? Jeg kunne godt tænke mig at spørge det socialistiske fællesskab. Hvad er jeres holdning til de sociale ydelser, altså sådan noget som ældrepleje og kontanthjælp, og hvor vil I få pengene fra? Vi får ikke pengene fra at hæve topskatten. Og vi vil meget gerne hjælpe, hvor der ligesom er brug for det. Undskyld. Nej, vi synes jo netop, at vi vil ikke have, nogen herinde kommer til at ende på et plejehjem, hvor at ældreplejen måske kommer en gang om måneden, fordi de simpelthen ikke har fået sådan sparet nok op til, at I kan få en ordentlig ældrepleje. Eller nu jeres familie ikke kan lide jer eller noget. Der skal jo være nogen til at komme og støtte jer. Ja, det der. Ja, og det er derfor, vi tror på privatisering. Hvis nu vi har nogle dejlige private plejehjem, som gavner, og hvor der er penge til det, hvor der er penge til at tage hånd om dem.
de er jo de svage i samfundet. Det er jo nogen, der ikke, de gavner jo ikke så meget. Så derfor så mener vi, at privatisering af plejehjem og så videre, det vil gavne det danske samfund. Lige an på det. Men vi har Vi jo har også... lige, der kommer lige debat bagefter. Vi skal lige have hørt alle partier. Er I færdige? For noget indskyld? Ja, så kan vi vi tager de Hvor er vores mikrofon? Ja, altså, det er jo vores offentlige sektor, der skal tage til. Det er derfor, det er vigtigt, at vi har en stor offentlig sektor. Ja, Og og til, vores velfærdsstat. til det, I siger, så vil vi gerne sige, at der er jo også dem, som ikke har råd til det. Der er dem, som måske ikke er så dygtige til de her arbejder, som man får meget af. Der er måske nogen, der er dygtigere på det her erhvervsjobsene, hvor man ikke tjener helt lige så meget, og derfor har de ikke helt lige så meget til alderdommen. Og hvis de så ender med at blive meget gamle, så kan de ende i fattigdom som ældre, selvom de har tjent vores samfund godt hele deres liv.